Røg. Hallo? Kan jeg lige ringe til dig om 5 minutter? Jeg sidder lige midt i et interview. Jeg har været heldig at få en gave i at kunne spille fodbold. Jeg går I med, eller hvad? Jeg holder min bil der. Jeg vasker den aldrig. Ja, det er faktisk min favorit sang. NB for starten, Scandinavians harle, neonlysene skinner som om, at det var et harem. Nå, det er så her, jeg hænger ud. Bruger lidt tid på at svømme lidt, og selvfølgelig skal jeg også have en fodbold, ikke? Det hører vel med, men jeg synes, det er fedt, i specielt at gøre så mange børn glade, ikke? Tak, hvad skal du drikke? Cola? Jeg ved, du kan lide cola. Ja. Hvorfor, man? Velkommen. Ja, hvorfor, man? Lad dig lige spørge skrøjer. Kom og spis, bro, man. Det er god mad, tro mig. Er du sulten? Bro, når jeg kommer hjem, og der er mad klar, i stedet for at jeg selv skal stå og lave det, ikke? Det betyder bare, at jeg lige kan få en halv time mere eller en time mere på året, hvilket betyder rigtig meget. For at restituere bedre, ikke? DJ, spin that shit! Jeg ringer og hilser på dig. Hvad så? Har du det? Jeg har det godt, Tommy. Har du også fint, tak. Dejligt at være tilbage. Sådan en gave. Take one. Tag en. Den er god. Jeg har været den bedste udgave af mig selv, og selvfølgelig vise de mennesker, der omkring mig, der støtter mig, at alt det, de gør for mig, det vil jeg selvfølgelig give tilbage.